Hej alle sammen, i dag der vil jeg lave en video, og I kan nok godt se udenfor, og jeg har gjort mega nice øreringe i, og jeg har sat mit hår og lagt noget makeup. Det er fordi jeg også har billeder i min have. Men så videre, så går det ikke så godt, fordi det fucking blæser. Mit hår der sidder lidt fuck på billederne, men jeg skal nok finde ud af noget. Se, det. Og altså i sidste uge der skulle jeg lave en video på kanalen, men det gjorde jeg ikke, fordi jeg glemte det. Altså jeg synes, for helvede, for fuck's sake altså. For jeg synes at den uge den gik simpelthen så hurtigt, så den her video kommer ud om mandagen næste uge, eller ugen efter, som det nu er nu. Men jeg håber, at det er fint med jer. Og I må skrive nogle videoforslag ned i bunden, fordi jeg har virkelig ikke nogen idé til at få en video, jeg kan lave lige nu. Jeg er virkelig tom for idéer. Og så skal jeg nok lave det med næste uge, hvor det er min tur igen til at lave videoer. Men ja, så ses vi. Hej hej.